Halløj og velkommen til. I denne episode, der skal vi høre nærmere omkring Veeams produkter, som er løsninger, der kan opgradere eksempelvis dit gamle hi-fi-anlæg til mere moderne løsninger. Med Veeams enheder, der bliver det muligt at kunne gøre din hi-fi-løsning mere moderne. Eksempelvis kan du streame lossless lyd via Tidal eller Spotify op til de her Veeam-enheder. Og eksempelvis hvis det er tilkoblet til dit ældre anlæg, så bliver det en oplevelse, som lige pludselig bliver helt mere moderne, selvom du beholder dit ældre anlæg. Det kan være dit anlæg fra B&O tilbage fra midt-90'erne. Det er i hvert fald smart. Og her i denne episode, der vil du kunne høre Tobias Rasmussen fortælle omkring Veeam Pro, som er en enhed, han har købt i julegave. Og han gennemgår den via et kig på dens muligheder, og gå ind i appen og forklare omkring de muligheder, man har herinde. Så lad os prøve at høre, hvad Tobias har at sige. Halløj så alle sammen, det er Tobias her. Jeg tillader mig lige at lave en lille video til jer. Den bliver nok lidt længere, men nok om det. Grunden til det er fordi, at jeg tilfældigvis nu her sidder med et produkt, som kunne interessere mange af jer, som har lyst til at få jeres old school vintage anlæg sat op sammen med et produkt, så man kan nyde sin digitale musiksamling eller musiktjeneste gennem sit anlæg. På grund af, at vi i min familie lige nu, og det har faktisk gjort mange år, der har vi sådan en ting, der hedder, at vi giver en stor gave til en anden person i familien. That's it. Og i år har vi samtidig sat den restriktion, der hedder, at det skulle være en brugt gave. Og jeg skulle tilfældigvis give en gave til min svoger. Og jeg vidste, at han længe gerne vil have en eller anden form for digital løsning til hans gamle rørforstærkeranlæg med pladespiller. Og så tænkte jeg, jeg skal se, om jeg kan finde sådan en streamer her, som det hedder, og det har jeg så gjort. Og ja, jeg kalder det her for en streamer, men det er faktisk en streamer med indbygget DAC. DAC, det forkortes for DA, Digital til Analog Converter. Og det DAC-delen gør, det er, at den laver digital om til analog. Det er navnet. Og streameren, det betyder bare, at den kan formidle din digitale lydbibliotek eller musiktjeneste. Til at starte med, så kan jeg fortælle, at mærket her, jeg sidder med her, det er et nyere mærke, som hedder Veeam, W-I-I-M, og modellen hedder Pro, så den hedder Veeam Pro. Det er nummer 2 i en serierække på 4, hvoraf den første i serien, den udkom for 3 år siden og var Veeams første produkt. Og den hedder så Veeam Mini, som er en lille pukstørrelse. Og den jeg så sidder med her i dag, det er så en Veeam Pro, så er der en Pro Plus. Den almindelige Pro og Pro Plus, de har samme chassis, så de er identiske udadtil, men forskellen er, at Plussen, der er der lidt bedre DA-konverter i. Og så sidst i rækken, der er der noget, der hedder Veeam Ultra. Og Veeam Ultraen, det er sådan full-size størrelse kabinet, som for eksempel en CD-afspiller lignende. Så små 19 tommer i størrelsen. De 3 første streamers her, det er selvfølgelig de 3 billigste. De ligner hinanden meget. Den første, den her Veeam Mini, jamen den har både RCA ud, rød ud, og så har den også SPDF ud.
Og SPDF'en, det er jo, hvis du vælger ikke at bruge DA-converteren indbygget, jamen så kan du køre det ud i SPDF. På de næste 2 modeller, Pro'en og Pro Plus'eren, jamen de er jo identiske i chassis, og de har samme ind- og udgange. De har begge to RCA ud og ind også. Hvorfor man skal bruge ind. Jeg har hørt om nogen, der kobler deres CD-afspiller til det lignende. Hvor smart det er, jeg ved det ikke rigtigt, men det er for muligheden. Udover det, jamen så har de SPDF ud og SPDF ind, og vist nok også touchblink ind, men det kan jeg se på deres hjemmeside selvfølgelig. Og så til den største i serien, det er så Veeam Ultraen. Det er faktisk en preamp, hvor man så har sat både en streamer og en DA-converter i forforstærkeren. Så den har faktisk nogle flere inputs. Den har både ABUS, den har USB, den har SPDF, Toslink og HDMI ARC. Jeg tror sågar det er eARC, og det betyder selvfølgelig, at du kan køre HDMI fra fjernsyn, men det der er ret smart, det er, at du faktisk med fjernbetjening til de fjernsyn, der kan du faktisk styre volumen på dit anlæg. Og i det her tilfælde er det så på Ultraen, som så skal fungere som forforstærker til det hele. Lige for at gøre producenten færdig her, så ved jeg også, at de har nogle andre produkter. Udover de her streamer, så er de har blandt andet, de lige kommet ud med en subwoofer, hvor så er samme princip her med streamer og DAC også er indbygget i subwooferen, hvilket vil sige, at hvis man både har for eksempel Pro'en, som jeg sidder med her i dag, hvis man både har den sat til sit anlæg, jamen så vil du faktisk kunne koble i hvert fald 2 af Veeams egen subwoofer til, så du faktisk kan køre højre og venstre side, hvilket jeg tænker er super smart, og jamen, du justerer det ligesom det hele på din telefon eller tablet, og det kommer tilbage til lige om lidt. Det er jo, at du ligesom kan få din musikbibliotek, digitale musikbibliotek eller din musiktjeneste til at afspille på streameren her, og det tænker jeg jo er super smart. Og som det er lige nu, så kan samtlige produkter selvfølgelig i Veeams modeller, de kan køre Tidal, Amazon Music, Spotify, Qobuz, Deezer med flere, plus Apple Music, men lige nok til Apple Music er lidt begrænset, fordi at det, som I ved, så har de jo deres eget økosystem, så lige der kan du kun bruge deres AirPlay eller Bluetooth til og fra, og ja, i min verden så begrænser det lidt så lyd kvalitetsmæssigt, men det er en helt anden snak, men det er i hvert fald muligt. Men sådan som jeg har kørt min streamer her, og som de fleste andre også vil gøre, det er, at man bruger enten protokollen, der hedder Connect, som både Qobuz, der faktisk lige kommet med nu her, og så Tidal og Spotify, de kører med, og det er en protokol på linje med Google Chromecast, som den her også kan. Så det er det, at du sidder med din kontrolenhed, din telefon eller tablet, whatever, og så fortæller du ligesom streameren, hvad for noget musik den skal hente ned og afspille fra nettet af. Det er ret snedigt. Udover det, så har den faktisk også mulighed for at køre
en protokol, der hedder Rune, og Rune er lidt anderledes, fordi at Rune kan faktisk også, når du har sat din NAS-server op derhjemme på dit wifi med dit digitale bibliotek. Hvis du så har Rune Access derhjemme, jamen så vil du faktisk, når du er på farten i toget eller flyet, whatever, hvor der er wifi eller internetmulighed, der vil du rent faktisk kunne tilgå din egen digitale musiksamling derhjemme. Den der CD-samling, som du så har ribbet over til noget flag eller lignende, hvilket er ret snedigt. Men det er måske i min verden også det som der er smart ved den, fordi at den anden store del i Rune, det er noget omkring noget grafisk tilgang i forhold til at kigge på pladecovers og så videre, og også som svagt til at blende, at der giver det måske knap så meget mening. Som sagt, så herhjemme med mig, der kører jeg Connect, godt nok på en anden stream normalvis end den jeg sidder med her i dag, men det synes jeg er super convenient, og det fungerer bare. Og nu har jeg jo testet med den her Win Pro, og jeg synes det kører upåklageligt. Og jeg kan fortælle, at jeg har en kammerat, der har en main til, hvor jeg hjemme ved ham har siddet og med min telefon kunne styre hans streamer, så jeg har ligesom vidst hele tiden, at det er super tilgængeligt. Lige her ved siden af, der har jeg min iPhone, og der har jeg selvfølgelig installeret appen, som styrer Veeam, og på den tablet, som jeg faktisk filmer med lige nu, der har jeg også installeret Veeam Home. Tabletten, det er Android. Efter jeg har lavet nogle fine justeringer på min iPhone, samme justeringer kan jeg se på tabletten på Androiden, hvilket vil sige, at appsene faktisk er helt identiske, og det er sådan de mirror apps, så de er faktisk helt identiske. Godt nok med den forskel, at ved Android, der synes jeg ikke, at oplæsningen er lige så smooth og så videre, men det er brugbart, og appsene kan nok de samme ting, og ikoner og selvfølgelig så videre, de er samme steder, fordi det er en mirrored app. Jeg kan så fortælle, at man skal se sin telefon eller tablet som en fjernbetjening, som en remote control, fordi at om du har dem tilsluttet streameren eller ej, jamen så de justeringer, du har foretaget på fjernkontrollen, jamen de er ligesom inde i streameren, så bare fordi du forlader dit hjem med telefonen, jamen, så kører streameren stadigvæk med de samme forindstillinger, som du har justeret forlods. 11:55. Prøver lige her at tænde min telefon her, og jeg kører på Tidal lige nu. Det jeg synes der er smart ved det her Connect her, det er faktisk at man kan bruge sin almindelige musiktjeneste app. Det er den man kender, og det er den man er vant til, når man er på farten og så videre. Den kan man bruge hjemme. Og ind i den, som I jo ved, så kan den jo, når man går ind og siger, at man skal connecte til noget andet, jamen så lige så vel som man connecter til Bluetooth eller Airplay eller whatever, så kan du også connecte via det, der hedder Connect. Og nu går jeg lige over her i mail, at den udlæste e-mailskrifter, Veeam. Så Veeam Home er startet op, og jeg er på forsiden. Nede i bunden af forsiden, der er der ligesom sådan en toolbar med 5 forskellige ikoner, og når appen starter op, så er man i den midterste ikon, som er Device Manager ikonen, eller funktionen. Når jeg så klikker her øverst midt for musik, hjælper og den tredje, Patricia Barber,
Bo Musik, og Bo, det er som en svoger. Jeg tænkte bare, jeg skulle kalde streameren for et eller andet, så den kan man se der. Og under den, der ved jeg faktisk, at hvis jeg klikker der, Wimpro Hotel og finde tegn. den siger Wimpro Hotel, og det er simpelthen min kammerats Wimpro, som jeg var tilsluttet. Og jeg vil faktisk godt kunne se her, om min marker han er online og sidder og lytter musik eller ej. Men det er en sjov lille gimmick, vi fandt ud af her i går. Men hvis nu, at man nu havde flere Veeam-produkter i huset, jamen så i den her device-liste her vil du optræde flere produkter og så. Og uden at jeg har prøvet det, så kunne jeg forestille mig, at det er jo også her, at man ligesom får parret de her forskellige produkter, så de kan snakke sammen. For eksempel, hvis nu du skulle have koblet en subwoofer til eller to, jamen det her det foregår. Og hvis nu, at du har nogle baghøjtalere til surround system eller centerhøjtalere eller whatever, jamen så er der her, du skal koble det til og få det parret sammen. Men det virker til at være relativt simpelt. Godt nok var det ikke mig selv, som der satte streameren op her til mit hjemmenetværk, men efter jeg lige legede med appen igen herhjemme, så kan jeg se, at det kunne jeg sgu se selv have gjort, fordi det man gør, det er, at man har appen installeret på sin telefon selvfølgelig, så tænder du Veeam, så trykker du på en knap på Veeam, som der så gør, at den søger efter din telefon, og når de ligesom har fundet den anden, jamen så går du ind i Veeam her og får den opsat til dit wifi-netværk med brugernavn og adgangskode. Bum, så virker det. Og hvis du også vil have en eller flere af de her musiktjenester koblet på den, så kan du også det. Så for eksempel skal du indtaste brugernavn og adgangskode til Tidal eller Crobus, whatever. Men som sagt, jeg kører med Tidals egen standalone app, og det gør jeg simpelthen, fordi den kender jeg, fordi det kører super smooth. På de her apps, som der er lavet til de forskellige streamers, det kører altså bare ikke lige så super smooth, og min marker, han synes heller ikke, han har forsøgt det med ham også, han synes heller ikke, det kører særlig lækkert. Men hvis man vil, så kan man gøre det. Og nu tager jeg ned til venstre her, og den hedder Favorites, hvis vi kører en til højre. Browser. Jamen, der kan du browse efter musik. Og hvis du går tilbage til nummer 1 i Favorites med barn her, jamen, der vil du så kunne indsætte for eksempel nogle specifikke radiostationer, du gerne vil kunne have hurtig adgang til, eller som jeg forstår det, så eller der du lige finder din NAS-server med videre. Hvis vi går i More 5.5, den nederste til højre, nede i taskbaren her. Når vi går herind, jamen så finder vi App-version 3.4.3. Ja, app-versionen, det siger sig selv, de her ting. Preferences. App Preferences. Firmware Updates. Hjælpecenter. Herinde, jamen når du klikker der, så bliver du lidt ind på Veeams hjemmeside, hvor at herinde, der kan du finde forskellige informationer, hvis det er det, du bruger på. Feedback and tickets. Jamen herinde, der kan du sende din egen feedback til Veeam, hvis der er nogle ting, du tænker, der kunne blive ændret. Jeg ved fra Veeams community, at Veeam er åbenbart sindssygt super gode til at respondere på feedback. Og det har de været lige fra starten af, hvilket gør, at de bugs, der ellers har været tidligere, men så snart folk indberetter dem, så er det ret hurtigt, så bliver de fikset. Og de har et relativt stort team omkring sig. Hvis man skal tro på YouTube, jamen, så er alle de her forskellige streamers, som der er med deres dertilhørende apps, så skulle Veeams app her være den mest stabile, simple at bruge, og egentlig også den smarteste for de fleste.
Den er ikke særlig avanceret, den er faktisk rimelig rudimentær, men der er de ting, du skal bruge. Hvilket jeg synes er super smart for os, som har synshandicap. Veeam Forum. Sådan næste her, Veeam Forum, jamen der kan man gå ind og chatte med andre Veeam-brugere. Det har jeg så valgt at gøre på Facebook i stedet for. Det synes jeg bare, det er en nemmere tjeneste, men sådan er vi så forskellige. User Manuals. Veeam Ja, Forum. user manuals, ja. Brugermanualer, ja. Nu går vi lige tilbage. Aggression. Mur. Overskrift. Mur. Overskrift. Aggression. App Preferences. Nu tager jeg nummer 2 her, App Preferences. App Preference. Og herinde, Language. English. sprog. App Preference. Dark. Keep screen over. Keep Og screen. så handler det omkring, hvordan skærmen skal indstilles videre. Allo playback control on lock screen. Allo playback control on lock screen. Allo keep screen Yes. over. Skip app preferences. Nå. Tagbar. Valgt. Mur. Tabulator. Ja, det er ret simpelt. Nu vælger jeg så at gå tilbage til den her nummer 3. Så devices. Devices. Det er 3 sådan, og 5. device manageren. Det er der, man starter. Så er den åbent, og så tager jeg den øverste her. God musik. God musik. Form. Patricia Barber. 100. Patricia Barber. Eller nu her, der læser den bare på forsiden her, at det spiller faktisk musik, og det er Patricia Barber, der spiller, og den er på 100%. Og det med 100% kommer jeg lige tilbage til lige om øjeblik, men nu går jeg lige, nu klikker jeg her på. Så er jeg inde i audioplayeren, hvor så at jeg kan få nogle forskellige informationer herinde. Knap. Patricia Barber. Link. Punkttegn. Nu, Café. Patricia Barber. Café Blue. så nu har jeg swiper bare lidt til siden her. 2. 44. Det er så en tidsindikator. Hej. Høj sampling rate. 557 kbps 16 bit. 24,1 kHz. 16 bit, 24,1 kHz, siger den. Det er ikke særlig høj bitrate. Det er faktisk kun halv af en CD-kvalitet det her, men det er sådan set ligegyldigt. Det lyder faktisk ganske okay. Og den kan faktisk køre op til 192 24 bit, hvis det er det, man har lyst til. Så alle de der højt opløste flagfiler, du har ribbet til fra din CD-samling eller lignende, kan den afspille, og det kan den også på diverse, streamingtjenester, fordi det er jo egentlig din musiktjeneste, der egentlig afspiller i sidste ende jo. Så 21. Men den kan godt tolke, forstå og videresende det over til videre systemet. Plus for 2 shuffle. Knap. Så er der mulighed for at shuffle. 1. 11. Mus for 2 left. Knap. Spol. Mus for 2 pause. Knap. Så du kan både sige forfra eller spole tilbage. Du kan pause. Mus for 2 right. Knap. Spol frem. Spole frem. Mus for 2 repeat. Knap. Repeat. LP fix volume volog. Utydelig. Og så LP fixed volume her. Højtaler, siger den. Det betyder, at fixed volume, det er ligesom med for eksempel CD, at der kan man vælge at sige, at det skal være variabel volumen eller fixed volumen, men det er altid godt bare at sætte det til fixed, fordi så kører den full plays ud, og så er det din preamp forforstærker eller integreret forstærker, som der tager sig af at skrue op og ned i forhold til volumenkontrollen. Man kan inde i preferences, der kan du faktisk enten se, at det er du selv kan skrue op og ned på volumen i outputtet, men det vil jeg bare ikke anbefale, fordi det bliver desværre sådan en degradering af lydkvaliteten. Så det vil jeg helt klart anbefale, men undlade at gøre. Men bare sætte den på 100%. Line out. Knap. Line out, siger den her i midten i bunden, ned i taskbaren. Jamen, det er simpelthen fordi, at jeg kører line out og ikke digitalt ud. Custom. Knap. Så finder vi custom her, nede i hjørnet til højre. Custom. Adjust IQ for each source individually. Du kan faktisk for hver kilde, du har sat til den, så kan du faktisk justere, equalizeren separat.
Nu har jeg kun den her streamer her og kører line out, så det er fint for mig, men der er mulighed for at justere det separat. Den har faktisk 4 forskellige equalize-funktioner. Den første, det er sådan helt klassiske Valgt. grafisk EQ, og det er sådan en gammeldags 70'er og frem efter pinsystem på den grafiske equalizer på gamle forstærker eksempelvis, hvor der er nogle pins, og når de lige er i midten, jamen så er det på nulpunktet, så kan du skrue plus eller minus op og ned. Det er ret simpelt, og når man kommer lidt længere ned her, så kan jeg lige ramme 60% til den her. Det vil sige, at jeg faktisk har skruet op eller ned med en finger for at justere værdi. Jeg har faktisk lige skruet en lille smule op for de 2 første her på den grafiske kurve. 60%, 50%, ja. 60% reset. Ja. Så 32 og 65 her tager jeg lige skruet en enkelt pind op på, men resten, der står det egentlig bare på 50, som er midten, eller gennemsnittet. Så den går selvfølgelig fra 0 til 100. Så er der selvfølgelig sådan en nede i højre hjørne, sådan en EQ engage, altså on-off switch. Hvis jeg så går op på den her grafik EQ, det er den jeg er på nu, så kan man vælge parametrisk EQ, som er lidt mere moderne måde, og der er nogle smartere justeringsindstillinger, om du får bedre lydkvalitet, måske, men man skal i hvert fald vide lidt til det, og det er lidt besværligt. Jeg har prøvet at råde lidt med det. Jeg synes ikke, det er super intuitivt, men det er nok på grund af synen, at det driller lidt, fordi det virker. Som jeg forstår det, så er det også herinde, selvom det er måske en integral del, inde i den her grafiske equalizer, at du kan køre noget, som hedder PEQ. P står selvfølgelig for parametrisk, men samtidig så kan du vælge noget, der hedder target curves. Target curves, det er, at du vælger at sige, at der er måske en bestemt frekvensgangs kurve, som du godt kan lide. Det kan være, at der måske er lidt ekstra på bassen og lidt ekstra på treble, og måske lige mindre register. Der er måske en lille ekstra pind op, eller måske det er for meget, så du skruer en pind ned, men du kan hvis det nu er sådan, og det virkelig skal være fint justeret, så kan du faktisk hente en target curve ned fra din computer, eller hvis nok også fra internettet af, og så kan du sige til appen her, at den først skal lave en analyse af, hvordan lyden er lige nu, fra din lytteposition, og så skal den så implementere den her target curve her. Det er ret snedigt. Jeg ved fra andre hi-fi-nørder, at selvom man er menneskelige, så kan det faktisk godt være lidt en udfordring, så der er faktisk nogen, der faktisk betaler sig fra det til få penge. Og for mange, så giver det en ret god forbedring, at man lige får hjælp til det, at nogen, der rent faktisk forstår det her, hvordan man lige foretager sig de her skridt her. Det betyder så også, at du så enten skal have en målemikrofon, eller du bruger din telefon. Det man gør, det er, at man vender sin telefons mikrofon imod ens anlæg, og det er jo, den telefon skal placeres sådan, så den er der, hvor dit ansigt vil være, normalvis når du lytter musik fra din gode position. Der hvor musikken den er god i rummet, og der får du så taget en måling fra, og så bruger den måling som udgangspunkt for at implementere den her target curve, som du ved, du godt kan lide. Den tredje mulighed, det er så det, der hedder room fit, eller rum fit. Ja. Det betyder, det er, at du ligesom før her, så vil du kunne placere din telefon med mikrofonen rettet mod din højttaler fra din lytteposition, og så vil du kunne lave en måling
Og efter den måling, jamen så vil du kunne få appen til at implementere sådan en flad responskurve, sådan helt standard, så det kender I også fra for eksempel surround-system, når de skal kalibreres osv. Så det her det er egentlig bare sådan en rumkalibreringssystem. Med min telefon herhjemme, så synes jeg ikke, det fungerer særlig godt. Jeg synes, det lyder lidt funky, når man har gjort det. Hvorimod, at hjemme med min kammerat, gjorde det for et par måneder siden, og der gav det virkelig en forbedring, så det kan være forskellige grunde til, men jeg ved, at min mikrofon, den er ikke super god i telefonen, så det kan jo være en af udfordringerne. Og også fordi, at så kan det være, at jeg faktisk har fået justeret min højtaler her ret godt i forhold til mit rum, så jeg behøver egentlig ikke EQ. Ligesom I ved med AI, så kan sådan noget her godt finde på sådan og ghost lidt og gøre nogle ting, som ikke er helt nødvendige. Så ja, der kan være mange grunde til, hvorfor det ikke lyder fantastisk hjemme med mig. Men hos min kammerat lyder det ganske godt. Som sagt, så kan man købe en målemikrofon eller rummikrofon. Faktisk også af Williams eget mærke. De har faktisk også en, som man kan sætte til sin telefon, og det ved jeg fra andre, at det giver et betydeligt bedre resultat, hvis man vælger den vej i forhold til EQ. Og så har den sidste del af EQ indstillinger, det er den klassiske med presets. I kender det godt fra mange af de ældre musikafspillere, hvor der er en funktion, der så hedder, eller preset, der hedder rockmusik, eller dance, rap, default. Så der kan man ligesom selv vælge, hvilken form for EQ-kurve den skal sætte EQ'en til. Men i det tilfælde, så bruger man jo ikke ens egen telefon eller målermikrofon som udgangspunkt, hvilket gør, at man godt kan få lidt funky resultater af det. Så man kan godt finde nogen, der faktisk lyder ganske godt på anlægget. Og nu skal jeg lige at nævne igen, at den her streamer her, det er faktisk en faktisk ret utrolig billig løsning. Og jeg er virkelig imponeret over den lydkvalitet, de får penge. Man skal virkelig op på de der 5, 6, 8, måske endda 10.000 kroner, før du virkelig får et bedre resultat, som der rent faktisk er lytbart derhjemme. Som sagt, så er der jo de her muligheder for, at du ligesom kan koble og parre andre enheder til din frontend. Som sagt, fra for eksempel Veeam har selv lavet deres egen subwoofer, som kom ud for ikke så lang tid siden, men det er sådan en digital forstærkning med, og så er der en 10-tommer enhed, og ifølge internettet, så skulle det lyde ganske lækkert, og man kan i hvert fald koble 2 til, som for stereo, hvilket er ret smart, og det ser ud til, når man sådan følger de her Veeam her, at de har i hvert fald nogle strategier for fremtiden også, så de kommer ud med flere og flere produkter, så man ligesom får sådan en samlet løsning, ligesom mange andre brands. Det som jeg synes bestemt distinguerer dem her fra de andre brands, som jeg ved, man inden for synsverdenen bruger rigtig meget af, så synes jeg faktisk, at lydkvaliteten her og prisen virkelig er betydeligt bedre, end hvad man ellers finder af brands, som går så i blindeverden for at være tilgængelige. Så her får du virkelig rigtig meget vellyd for pengene. Jeg håber, I kan bruge det, og ellers så kan jeg kun sige, at hvis I har brug for en simpel billig løsning, hvor I bare skal have noget digital musik over til jeres almindelige anlæg, så er det her virkelig, virkelig en smart løsning.
Og med det vil jeg sige, vi ses. Hej. Tak til Tobias for denne her fine gennemgang, hvor vi hører omkring de her muligheder med Veeams enheder til dit eksisterende hi-fi-anlæg og hvad de gør. Jeg synes selv, det er særdeles smart, at man kan tilslutte det til sit eksisterende hi-fi-anlæg og bruge mere moderne løsninger og høre god lydkvalitet, for eksempel via Tidal. Vil du gerne læse mere omkring Veeams enheder og vide, hvor du kan købe dem, så kan du i beskrivelsen her til episoden gå ind og se links, som fører dig videre til de forskellige produkter, Veeam sælger her i Danmark. Har du spørgsmål, så skriv meget gerne en kommentar, så vil jeg besvare så godt som muligt. Ellers så håber jeg, at du nød den her lidt anderledes optagelse. Vi lyttes ved og ses